Jeg er da glad for at kunne byde enhver hjertelig velkommen til gudstjenesten her i dag. Specielt velkommen til jer, der i dag besøger vores menighed. I dag har vi den glæde at have besøg af Butenko. Tony, han er præst for menighederne nede i Esbjerg, Ribe og Røde Kro. Rigtig hjertelig velkommen til dig. Også velkommen til din ægtefælle og til jer, der i dag følger os via streaming. Der er nogle oplysninger for den kommende tid. Vi har lige fået tilsendt nøglen. Tak Henrik for den. Der kan I se, hvad der kommer til at ske i den kommende tid, og også se, at næste sabbat har vi ingen fællesspisning. Det plejer vi jo ikke at have midt i ferieperioden. Men til gengæld så har vi noget åndelig hygge, kalder vi det for, her i kirken, hvor det primært er familier med store som små børn, der spiser sammen og hygger os med social åndelig fællesskab. Så der bliver sendt en mail ud i løbet af ugen, og giv gerne en tilbagemelding, så vi ved, hvor mange der kommer der. Der er også en række lejre, stævner i løbet af sommeren. Børnelejren starter nu her. Teenlejre, spejderlejre. Der er også en impact på Vestsjælland i uge 29. Og hvis der er nogen, der har lyst til det, så tror jeg stadigvæk, man kan nå at melde sig til hurtigst muligt. Kontakt Lasse Flinker. Og det er en livsstilsekspo, maddemonstration og bibelstudie. Det plejer at være en rigtig god oplevelse at være med der. Så hvis der er nogen af jer, der har lyst til at være med der, så husk på det. Ellers så vil jeg bede om at få kollekten optaget, der i dag går til kirkens vedligehold. Og Emilie og Cecilie, vil I optage den for os? Vor himmelske Far, vi kommer til dig. Vi takker dig, fordi at vi kan være samlet her til gudstjeneste i dag. Vi beder dig om, at du vil velsigne gudstjenesten for os, alle som er her i kirken i dag, men også dem, der ser med. Vi beder dig om, at du vil velsigne gaverne, som her er samlet ind. I Jesu navn. Amen. Så har vi en musikstund, som er Annette. Hun står for. Værsgo, Annette. Jeg sad sådan og kiggede lidt rundt for at finde ud af, om vi skulle synge sang, eller om jeg skulle finde en. Og så skulle jeg alligevel lede efter en sang her forleden. Og så faldt jeg tilfældigvis over den her. Og jeg sad og lyttede den igennem. Og halvvejs inde i sangen, så slog det mig lige pludselig. Det her, det er for mig et billede på, hvor fantastisk Gud han er. I sangen, der synger de, jeg vil give det bedste til dig. Men de synger også, vi vil give det værste til dig. Og alligevel så står Jesus altid klar til at tage imod os. Så lad os høre, vi vil give det bedste. Vi vil give dig det bedste, vi har. Mund og hænder, alt hvad der er kostbart. Vi holder ikke igen, vi bærer dig forfra. Du fortjener mere, du er mere værd. Vi vil give dig det bedste vi har. Mund og
der er kostbart. Holder ikke igen, vi bærer dig forfra. Du fortjener mere, du er mere værd. Vi lægger alt ned, ved dit kors. Udstrakte arme tager imod os. Vi lægger alt ned ved dit kors. Udstrakte arme, dine arme tager imod os. Tak, Annette, for sangen, du delte med os. Og vi vil så indlede gudstjenesten med at synge salme 58. Lad os stå op og synge den. Og efter vi har sunget den, vil vi lytte til skriftlæsning, som Tony læser for os, og efterfølgende vil Thomas Spanggaard lede os i bøn.
Skriftlæsningen i dag er taget fra Johannes åbenbaringsbog, kapitel 6 og vers 2. Og jeg så og se, det var en hvid hest, og han som red på den, havde en bue, og en sejrskrans blev givet til ham, og han drog ud fra sejr til sejr. Må Gud velsigne ord til os i dag. Og mægtige far, vi kommer frem for dig, bøjede hoveder, foldede hænder. Vi takker dig, at vi kan være til stede her i dag i dit hus, for at tilbede dig, og også for at lytte til dig. Åbn du vores hjerte og vores ører. Vi må kunne høre, hvad du har at sige til os netop på denne dag. Hvad du med Tony, som skal tale ordet til os. Tal du dit ord gennem ham. Vi ønsker også at komme med en speciel bøn for os, der er Vækkers forældre, Uni og Cyril, som er kommet slemt til skade på et trafikuheld. Bed om, at du må med din lægende hånd se til dem, hjælpe dem. Hvad med de læger, der tilser dem? Vejlede dem. Vi takker dig, Herre, for din kærlighed til os, og for vidsheden om, at du vil sejre. Tak for alt i dit navn. Amen. Så er tiden kommet til børnene. Tony, han har en børnehistorie til jer i dag, så værsgo at komme herop. Kommer ikke flere op, nej. Jeg elsker naturen, og hvor jeg bor syd for Ribe. Ved du, hvor Ribe er? Ja, syd for Ribe. Og jeg bor cirka 10 kilometer syd for Ribe i Væddehavsområdet. Og hvad betyder Væddehavsområdet? Det er, hvor mange fugle er. Tusindvis af fugle kommer hele tiden, og jeg elsker fugle. Og jeg kender mange af de fugle, som kommer i området. Okay, men når det er om sommeren, ligesom vi har nu, det kommer ikke så mange fugle. Jeg så i går cirka 13 tranefugle, og tranefugle det står så højt, og det er grå og sort vinger der, og det er noget spændende, jeg synes. Det kun kommer en gang om året for nogle dage, og så forsvinder det. Men når det er ikke ret mange fugle, så tager jeg min kikkerte, og jeg tager ned til vandet, til diget, cirka 2 kilometer, hver dag næsten, og jeg kigger efter andre ting, ligesom dådyr, og hvis det ikke er dådyr, jeg kigger efter måske kanin og har. Særligt har lige nu. Jeg ser, vi har et specielt har i Væddehavsområdet, som er forskellige fra de andre har i hele Danmark. Og hvad det er forskellige fra den, det er fordi den har lang øre, hvor de andre har korte. Okay? Så det er forskellen. Og det var en dag, jeg tænkte, jeg finder noget i dag. Og jeg så et har, og et har, det er cirka sådan højt. Og jeg så en ved vejen, asfaltvej, det begyndte at komme op imod mig. Så jeg stod der med min kikkerte og kiggede. Og den kom, og den plejer, når den ser mig cirka 20-30 meter væk, når den ser mig, så styrter det ned ud i markerne og væk fra mig. Men denne dag, haren kom op
20 meter, 15 meter, 10 meter, 5 meter, 3, 2, 1 meter, og så sad den helt ved siden af mig. Jeg har aldrig oplevet det før, og jeg stod der lammet. Og så kiggede den op på min ansigt, som om han siger, Tony, hvordan har du det i dag? Jeg har det godt. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Og så hoppede han og fortsatte på vejen. Den var slet ikke bange for mig. Jeg har aldrig oplevet det før. Jeg har boet der i over 10 år. Så set mange har. Men det er første gang, jeg har set et har og sidder helt ved siden af mig. Hvordan følte jeg, da haren sad ved siden af mig og kiggede op på mig? Jeg følte fantastisk. Og det er, når du møder mennesker og andre venner, det er godt at sige til dem, Dag, hvordan har du det i dag? Jeg har det godt. Hej en god dag. Og når du hilser på dem, så de har en positiv udsyn på dagen. Og alle har det godt. Ligesom jeg havde det godt med haren. Så næste gang du ser et har, håber på, at den vil hilse på dig. Tak. Tak Tony for den oplevelse, du delte. Den gav jo et glimt om det, der venter os i himlen også. Vi vil fortsætte med at synge salme 215, inden Tony han taler til os. Da jeg valgte den børnehistorie, jeg tænkte, hvordan kan jeg fortælle en historie, som er lidt bedre end Herluf og Karen Petersens fuglehistorie, som han har fortalt mig en gang. Så det var lige så god, var det ikke? I dag skal jeg tale om min skriftslæsning, Åbenbaring kapitel 6, vers 2. Og hvis I får den første billede. Ja. Åbenbaringsbog, Johannes åbenbaringsbog, kapitel 6, vers 2. Hvis I finder den, hvis I gerne følger med, og dem, der følger ikke med, ja, I må have en god hukommelse.
Jeg bruger mange skriftsteder i dag. Og jeg så og se, det var en hvid hest, og han som red på den havde en bue, og en sejrskrans blev givet ham, og han drog ud fra sejr til sejr. Mange protestant bibelkommentarer skriver, at den hvide hest, som vi ser derop, repræsenterer kirkens historie i de første århundreder. Det står i Adventisternes bibelkommentar også. Men hvad står der i Bibelen og Bibelen alene? For at finde ud af, skal man først gøre et årstudie over ordet hest, bue, en hvide hest og ordene sejr til sejr, for at finde ud af, hvad den symbolsbetydning af disse ting er i Bibelen. Det er der, hvor Martin Luther stod i Wittenberg, eller Worms, og han sagde, her står jeg kan ikke gøre noget andet. Det er Bibelen, det drejer sig om, og ikke andre bøger. Okay, lad os gøre et årstudie over hest. Næste billede. Heste. Hvad er den symbolsbetydning af heste i åbenbaringsbog og Daniels bog og profetiens bøger i det gamle testamente? Lad os kigge på Zacharias' bog, kapitel 1, vers 8-11. Zacharias' bog, kapitel 1, vers 8-11, er blandt de små profeter i det gamle testamente. Zacharias, kapitel 1, vers 8-11. Zacharias, kapitel 1, vers 8-11. Iblandt de små profeter. Det står der, jeg skuede i nat og se en mand på en rød hest holdt mellem bjergene ved den dybe kløft. Og bag ham var der røde, mørke, hvide og brode heste. Jeg spurgte, hvad betyder det her? Og englen, som talte med mig, sagde, jeg vil vise dig, hvad det betyder. Så tog manden, som holdt mellem bjergene, til ord og sagde, det er dem, Herren udsendte, for at de skal drage rundt, jorden rundt, og de tog til ord og sagde til Herrens engel, som stod mellem bjergene, vi drog jorden rundt, og se hele jorden er rolig og stille. Disse heste er ikke krigsheste, fordi de har ingen våben. Disse heste er red fra land til land, for at udspejde eller rekognosere, hvad militær lavede i disse lande. Disse heste gik ikke i krig, men de udspejlede for Guds sag. Det er vigtigt at forstå det, sammenhængen. Lad os kigge på en anden tekst, 2. Kongebog, kapitel 6, vers 15 og 16. 2. Kongebog, kapitel 6, vers 15 og 16. Anden Kongebog, kapitel 6, vers 15 og 16. Okay. Det står der, næste morgen tidlig, da den Guds mand gik ud, se, det var byen omringet af en hær og heste og vogne. Der sagde hans tjener til ham, ak herre, hvad skal vi dog gribe til? Men han svarede, frygt ikke, til de, der er med os, er flere end de, der er med dem. Beretningen drejer sig om profeten Elisa og hans tjener, som søgte beskyttelse fra den aramæiske hær, der forfulgte dem. Hvorfor? Fordi Elisa fik åbenbaringer fra Gud om,
hvor den aramæiske hær opholdt sig, når de ville gerne fange Israels konge. Derfor sendte den aramæiske konge sin hær til at fange Elisa. Den aramæiske hær havde krigsheste, og de havde våben. Men himlens hær havde også krigsildheste og ildvogne. De var parat til at føre krig mod de aramæiske hær og beskytte Elisa og hans tjener. Den samme himlens hær er der til at beskytte os, når vi står over for vold og angreb i fremtiden, når det kommer til trængselstid før Jesu genkomst. Hvordan kan man vide, en hest er en krigshest? Det er, når det handler med våben, som sværd, bue eller spyd. For eksempel, lad os kigge på Åbenbaringsbog, kapitel 6, vers 2. Åbenbaringsbog, kapitel 6, vers 2. Den hvide hest. Hvilken våben havde den hvide hest? I har lov til at tale. Svar mig. Den hvide hest, hvad havde han? Bue. Godt. I vers 4, kapitel 6, vers 4, en anden hest kom frem. Den var ildrød. Okay? Hvilken våben havde han? Sværd. Okay? Vers 8. Det står der, og se, en guldstensgul hest. Hvilken våben havde den? Den havde et sværd, sult, sort og verdens vilde dyr. Okay? Charles Wesley var en metodist prædikant i 1700-årtal. Det var ham, der begyndte Metodistkirken i England. Da han skulle rejse fra menighed til menighed, red han på en hest. En gang var han på vej til Wales for at prædike derovre, og det var sent om aftenen. Han kunne se en anrytter på en hest, som red imod ham. Han var ikke bange, indtil han så en våben i den rytters hånd. Så blev han bange, og han bad til Gud for hjælp med det samme. Lige pludselig red en hvide hest ved siden af ham, og rytteren var klædt i hvidt skinnede tøj. Wesley spurgte rytteren, om han var en engel, der blev sendt til at beskytte ham. Englen smilede og svarede ikke. Men manden med våben i hånden kom ikke i nærheden af Wesley. Det står der i 5 Mosebog, kapitel 20, vers 1. 5 Mosebog, kapitel 20, vers 1. 5 Mosebog, kapitel 20, vers 1. Når du drager i krig mod dine fjender og får øje på heste, vogne og krigsfolk, der er talrige end du selv, skal du ikke blive bange for dem. Til Herren din Gud er med dig, han som førte dig op fra Egypten. Og det er den løfte, som Wesley har brugt for at beskytte ham. En engel beskyttede ham. Nu skal vi gøre et årsstudie over ordet bue. Den næste billede. Ja, fint. Årsstudie over bue. 1. Mosebog, kapitel 27, vers 3. 1. Mosebog, kapitel 27, vers 3. Jeg har valgt mange tekster, så I kan ikke falde i søvn. Nej, det er vigtigt at gennemgå disse tekster for at finde den korrekte betydning af hvad teksten mener til os her. 1. Mosebog, kapitel 27, vers 3. Tag derfor dine
redskaber, dit pilekappe og din bue og gå ud på marken og skyd mig et stykke vildt. Hvem taler teksten her om? Det er Isak. Det taler til sin ældste søn Esau. Isak spørger sin søn at skyde et dyr, så han kan spise sammen med ham, og bagefter Isak kan velsigne sin søn, fordi han havde første fødselsret til arving i familien. Og det er det, man plejer at gøre. Bue betyder en bue, der er brugt til jagt her i teksten. Lad os tage den næste tekst. 1. Samuels bog, kapitel 18, vers 4. 1. Samuels bog, kapitel 18, vers 4. Første Samuels bog, kapitel 18, vers 4. Det kommer fra Kongernes bøger. Og Jonathan afførte sig sin kappe og gav David den tidligere med sin våbenkjortel, ja endda sit sværd, sin bue og sit bælte. Jonathan var søn af kong Saul af Israel, som var Davids fjende. Jonathan var også Davids bedste ven. Jonathan vidste godt, at hans far ville gerne slå David ihjel, fordi David skulle følge ham på tronen som konge af Israel. Det er derfor, Jonathan gav sin bue og sværd til David, for at beskytte sig selv. Bue er brugt som våben til krig her i teksten. Lad os tage en anden tekst. 2. Kongebog, kapitel 9, vers 24. 2. Kongebog, kapitel 9, vers 24. Anden Kongebog, kapitel 9, vers 24. Men Jehu greb sin bue og skød Joram i ryggen, så at pilen gik igennem hjertet, og han sank sammen i vognen. Jezebel var gift med Akab, som var konge af Israel. Han var en ond konge. Da han døde, blev hans søn Joram konge af Israel, og var lige så ondt som sin far. Jehu var en kaptajn i Israels hær, og profeten Elisa salvede ham til konge af Israel i stedet for Joram. Elisa sagde til Jehu, at han skulle udrydde Akabs hus og familie. Det vil sige, at han skulle slå kong Joram og hans mor Jezebel ihjel. Det gjorde Jehu med sin bue og pile, da han efterfulgte kongen på en hest. Pilen stak sig igennem kong Jorams hjerte, og han døde i sin vogn. Bue betyder en krigsvåben i teksten her. Lad os tage næste tekst. Zacharias' bog, kapitel 10, vers 4. Zacharias' bog er blandt de små profeter i det gamle testamente. Zacharias' bog, kapitel 10, vers 4. Zacharias' bog, kapitel 10, vers 4. Det står der, fra ham, det vil sige herskerens herre, i vers 3, kommer hjørnesten. Og det står der i den reviderede bibel, i den gamle oversættelse, det står bare sten, men det er hjørnesten på hebraisk. Fra ham kommer krigens bue, fra ham kommer hver en hersker. Skriv den tekst ned, det er vigtigt at forstå den. Krigens bue. Hvem er hjørnesten her i teksten? Hvem er hjørnesten i hele Bibelen? Det er Jesus Kristus. Det er en tekst om Messias, Jesus Kristus. Hvordan ved jeg det? Det er Paulus' brev til Efeserne, kapitel 2, vers 19 og 20. Paulus' brev til Efeserne, kapitel 2, vers 19 og 20. I det Nye Testamente.
så står det der, så er I ikke længere fremmede og udlændinge, men I er de helliges medborgere og Guds husfæller, opbyggede på apostlenes og profeternes grundvold, med Jesus Kristus selv som hovedhjørnesten. Står meget tydeligt der. Når vi kommer tilbage til Zacharias' bog, kapitel 10, vers 4. Jesus er vores hovedhjørnesten, og han har en bue. Hvad skal han bruge den til? Han skal bruge den til krig mod hans fjender. Det står det i vers 5. En bue er brugt til jagt og krig i hele Bibelen. Når det skal bruges til krig, er buen brugt en soldat, der fjenden er på en lang afstand. Hvis pilen slår fjenden ikke ihjel, så kommer soldaten med sit sværd og gør arbejdet færdigt med at dræbe ham. Der er mange bibelkommentarer, der mener, at bue og pil er brugt af Kristus i Bibelen til at forkynde evangeliet i de første århundreder. Men det findes ikke en eneste tekst i Bibelen, der støtter den teori. Okay, er I med? Det står i vores egen bibelkommentar. Det står i mange protestantiske bibelkommentarer, at bue er brugt til at forkynde evangeliet, men det passer ikke. Det passer ikke. Når Gud eller Jesus Kristus bruger buen, er det kun brugt til at gå i krig med, og det bliver brugt i den sidste krig, Armageddon, her i teksten. Okay? Kan du ikke se alvor i teksten? Du skal forstå Bibelen og forstå alle de ord. Gør et årstudie, før du forstår, hvad det betyder. Okay, den første hest, Åbenbaringens bog, kapitel 6, vers 2, rider ind til krigen Armageddon med en bue og piler. Han rider fra sejr til sejr. Lad os kigge på den næste billede. Ja, den anden hvide hest i Åbenbaringens bog, kapitel 19, vers 12, I kender den udenad, alle de tekster der, er midt i krigen. Det er dette hest. Han har ikke en bue eller piler. Hvad har han i hånden? Et sværd. Okay, den næste billede. Åbenbaringens bog, kapitel 19, vers 15, af hans mund udgik et skarpt sværd, for at han med det skulle slå folkeslagene ihjel. Hvad betyder sværd i profeti? Hvad betyder sværd i profeti? Paulus' brev til Efeserne, kapitel 6, vers 16. Åndens sværd er Guds ord. Så når vi kommer tilbage til Åbenbaringens bog, kapitel 19, vers 15, står der, at sværdet kom ud fra Jesu mund. Og det betyder, at det er Jesu ord, der kommer fra hans mund, der skal slå folkeslagene ihjel ved Armageddons krig. Han har alt under kontrol. Da Jesus stod der ved båden og midt under stormen ved Galileas sø, hvad sagde han? Han stod op. Han brugte 2 år. Hvad brugte han? 10, vær stille. Og hvad skete det? Blik stille. 1 sekund. Og det er det samme ord, han bruger her ved Armageddons krig. Han bare siger det, og han slår alle folkeslagene ihjel. Okay, lad os tage den næste billede. Årstudie over ordet hvide hest. Hvide hest. Der er kun 2 steder, hvor det står skrevet om en hvid hest i Åbenbaringens bog. Åbenbaring kapitel 6, vers 2. Det er vores skriftlæsning. Åbenbaring kapitel 19, vers 11. Lad os finde den. Åbenbaring 19, vers 11. Åbenbaringens bog, kapitel 19, vers 11. Og jeg så himlen åben,
og se en hvid hest, og han som red på den hedder troværdig og sandru, og han dømmer og kæmper med retfærdighed. Hvem er rytteren på den hvide hest i Åbenbaring 19:11? Det står, at han hedder troværdig og sandru. Hvem er det? Det er Jesus Kristus. Hvor finder vi ud af om det? Det er Åbenbaringsbog kapitel 3, vers 14. Åbenbaringsbog kapitel 3, vers 14. Åbenbaringsbog kapitel 3, vers 14. Så ser han, som er amen, de troværdige og sandru vidner, Guds skaberværks ophav. Alle disse indledninger til de 7 menigheder hentyder til Jesus Kristus og peger til den første kapitel i Åbenbaringsbog. For eksempel i Åbenbaring kapitel 1, vers 5. Og for Jesus Kristus, de troværdige vidner. Næste billede. Ja. I alle sammen kan huske billedet her. Kan I ikke? I har fået historiske undervisning på dansk i skolen. Hvem er kronen her? Hvor kommer det fra? Ingen ved, jeg er overrasket. Det er det første danske krone lavet af guld. Den første danske krone, som er lavet af guld, og de tilhører de kongelige familier. Okay? Det er Jesus Kristus, der rider på den hvide hest. Og han er midt i krigen ved Armageddon. Det står i Åbenbaring 19, vers 12, at han havde krone på sit hoved. Ligesom det. De krone på græsk er diadem. Og det betyder kongelig krone. Jesus Kristus er kongernes konge. I Åbenbaring 19, vers 16, det står der. Det betyder, at han har autoritet at bestemme over hele universet, om hvem han skal slå ihjel eller ikke. Det er Jesus, der bestemmer til sidst. Næste billede. Den anden hvide hest i Åbenbaring kapitel 6, vers 2, nævner ikke rytteren, men det er også en hvid hest, som er ridet af Jesus Kristus. Forskellen mellem de 2 heste er, i Åbenbaring 6, vers 2, Jesus rider ind til krigen med en bue, som han skyder fra en lang afstand. I Åbenbaring 19, vers 12, Jesus er midt i krigen med et sværd, som han skal dræbe folk i slag med. Åbenbaring 19, vers 13, det navn rytteren bærer er Guds ord. Hvem er det? Hvem er Guds ord? Det er Jesus Kristus. Hvor får vi det fra? Johannes evangeliet, kapitel 1, vers 1. I begyndelsen var ordet, ordet var hos Gud, og ordet var hvem? Gud. Når vi kommer tilbage til Åbenbaringsbogen 19, vers 19, det står der, jeg så dyret og jordens konge og deres herre samlede for at føre krig mod ham, som rid på hesten mod hans herre. Hvem vil vinde krigen i Armageddon? Hvem vil sejre til sidst? Åbenbaring 19, vers 20 vers og 21. Og dyret blev grebet sammen med den falske profet, som før dets øjne havde gjort tegnene, hvormed han havde forført dem. Der tog dyrets mærke på sig, og dem, der tilbad dets billeder. De blev begge kastet levende i ildsyn, som brænder med svovl. Og de andre blev af ham, som red på hesten, dræbt med sværd, som udgik af hans mund. Og hvad betyder sværd? Guds ord. For mange år siden blev pastor Gilbert adventisk præst ved Syd Titicaca i Andesbjergene på grænsen mellem Peru og Bolivia i Sydamerika.
Men en dag blev alle indianere i området ophidset på grund af mange hvide mennesker opkøbte deres land i området. Indianerne besluttede at udrydde dem alle sammen, alle hvide. Flere hundrede indianerne samlede sig på toppen af bakken for at udrydde dem alle sammen. Okay. Da de samlede sig på toppen af bakken, det var komme løbende ned ad bakken og storme den første bygning af det Adventistkirken. De råbte, og de slog deres tromme, og så begyndte de at løbe ned til kirken. Lige pludselig stansede de og løb væk fra kirken og løb hjem. Den næste nat samlede cirka 1000 indianere for at gøre det samme. De råbte, slog på trommerne og begyndte at løbe ned ad bakken til Adventistkirken. De stansede og løb væk hjemme. Den tredje nat kom flere tusinde indianere og råbte fra toppen af bakken. De løb ned, stansede og løb væk igen. De gjorde det, mens pastor Gilbert og medlemmer bad i kirken. Nogle uger senere kom der to indianere og spurgte, hvor er de soldater, du har, som beskytter kirken? Pastor Gilbert sagde, at de havde ingen soldater. Jo, sagde de, fordi vi så dem. Flere tusinde kom ud fra et skib i søen Titicaca. Og de havde alle sammen gevær. Det er derfor, vi løb væk. Hvem var de soldater? Det var engler. Det var engler alle sammen. Når det kommer til den sidste krig, Armageddon, ville Guds engler beskytte os, og Jesus ville bevare os fra vores fjender. Vi skal ikke bekymre over Armageddons krig, når vi har sådan historie. Den sidste årsstudie, det er fra sejr til sejr. Sidste årsstudie, sejr til sejr, som vi får fra Åbenbaringsbog, kapitel 6, vers 2. Og jeg så og se, det var en hvid hest, og han som red på den, havde en bue, og en sejrskrans blev givet ham, og han drog ud fra sejr til sejr. Kan vi, ja, du har den op. Kan vi have den næste billede? Ja. Ordet sejrskrans på græsk er Stephanos. Det betyder en sejrskrans, som er brugt til militær. Da en stor militær leder kom hjem til Rom fra krigen, havde han sejret over sine fjender, og derefter havde han en sejrskrans sat på hans hoved, ligesom på billedet her. Det betyder, at han havde sejret over hans fjender 100%, og ikke 50%, som nogle bibelkommentarer skriver. Okay? Lad os komme til den sidste billede. Det er Jesus, der rider på den hvide hest i Åbenbaring 19:12. Og det er Jesus, der rider på den hvide hest i Åbenbaring kapitel 6, vers 2. På Jesu hoved i Åbenbaring 6, vers 2, og han en krone, som er Stephanos på græsk. Det betyder, at han rider ind til krigen fra sejr til sejr. På den hvide hest i Åbenbaring 19, vers 12, har Jesus mange kroner, som er diadem på græsk, og det betyder kongelig krone. Det vil sige, at Jesus har al magten i hele universet til at føre krig mod de ugudelige og slå dem ihjel ved Armageddons krig. Når Jesus rider med mange kroner på hans hoved, betyder det, at han har vundet krigen i forvejen. Hvorfor? Fordi Jesus har alt magten med himlens herre, og intet kan stå imod ham. Den samme magt er med os i dag.
når vi tror på Jesus Kristus som vores personlige frelser. Og til sidst, jeg vil gerne læse fra Ellen G. Whites manuskript 136 fra 1902. Ellen G. Whites manuskript 136 fra 1902. Hun skriver, Kristus er lammet, som blev slagtet før verdens grundlæggelse. Han er løven af judestammer. Han er den, som skal ride fra sejr til sejr. E.G. White skrev den manuskript i 1902. Hun refererer til åbenbaringsbog kapitel 6, vers 2. Hun skriver, at det er Jesus, der rider på den hvide hest, og han rider på den efter året 1902, og ikke før, som mange bibelkommentarer skriver, og også vores eget. Vores bibelkommentarer og flere andre siger, at den hvide hest repræsenterer de første århundreder af kirkens historie. Det passer ikke ifølge E.G. White. Den hvide hest i fremtiden og ikke i fortiden. Den hvide hest rider i fremtiden og ikke i fortiden. Det vil sige, at alle de tre hester, som rider efter den hvide hest, rider også i fremtiden og ikke i fortiden. Forstår du, hvad jeg prøver at sige? Vi skal gøre nogle forskning med de andre hester. Til sidst, profet og konge, side 725. Det står der, dækket af Guds fulde rustning og Kristi retfærdighed, begynder kirken at gå i den sidste strid fra sejr til sejr. Det betyder, at kirken går ikke alene i denne konflikt. Det er Jesus Kristus, der leder os i denne konflikt på en hvide hest fra sejr til sejr. Hvorfor? Fordi han er kirkens hoved. Han er vores frelser. Han er vores klipper. Han er vores hovedhjørnesten. Han er vores konge og kongernes konge. Han er vores skaber over hele universet. Han er vores Gud. Lad os bede. Kære himmelske Far, vi takker dig for det lille årstudie over åbenbaringsbog kapitel 6, vers 2. Og det vil sige, at de oplevelser om den hvide hest passer ikke med de første århundreder. Det passer med Armageddons krig. Og vi takker dig for dit ord, som forklarer sagen. I Jesu navn, amen. Tak Tony for budskabet, du delte med os i dag. Vil du tage en hilsen med for os her til dine menigheder? Næste sabbat har vi den glæde, at Thomas Spanggaard vil tale til os. Og som afslutning vil vi stå op og synge salme 213. Og så vil jeg ønske alle en fortsat god sabbat.
Lad os tage imod Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og giver dig fred. Amen.